Hej, jeg hedder Sonina Kirstein. Jeg arbejder med ledelse og selvledelse og kompetenceudvikling i forhold til at være selvledende medarbejder. Og også at lede selvledere. Og det er der, hvor jeg både skriver bøger og laver online forløb. Lige nu vil jeg dele det her med dig omkring forandringer, fordi vi er jo i den her situation, hvor at vi skal stadigvæk leve meget virtuelt, men vi har også en udsigt til, at vi kan komme tilbage til en almindelig virkelighed, hvad vi alle sammen længes efter. Og noget kan opleves som en stor prøvelse, og det, at vi i virkeligheden ikke rigtig ved, hvordan forandringen eller hvordan tilbagevendingen bliver, er også en del af problematikken. Grunden til, at det kan være et problem for dig og dine selvledere, er, at jo mere uklarhed vi har, jo mere psykisk energi skal vi bruge til at forholde os til den, fordi vi skal navigere og finde rundt. Og det, som der bliver problemet, det er jo selvfølgelig, at I får mindre for hånden, og I er mere belastet, så det er sværere at få alle samarbejder til at glide let og elegant virtuelt, som jo i øvrigt i sig selv kan være ekstra svært, men det er en helt anden historie. Det, jeg vil gøre dig opmærksom på, det er, at der ligger faktisk allerede nu et værktøj på YouTube, som jeg har lavet for flere år siden. Det fungerer også i et sæt pixibøger, der er skrevet en til lederen og en til selvlederen eller medarbejderen. Den handler helt enkelt om, altså det er mere, hvis I vil noget mere end bare bruge YouTube-værktøjet, som i sig selv er nok. Men det går ud på, det er i virkeligheden, at det er et gammelt sorteringsværktøj, der har fire kolonner. Og det her værktøj er virkelig et værktøj, I skal vende tilbage til, hver gang I skal forholde jer til forandringer. Det vil sige, at lige nu, hvor vi ved, at situationen er sådan her lige nu, indtil vi får meldt noget andet ud, så forholder I jer til det, når I begynder at skulle komme delvist tilbage på jeres arbejdsplads, så bruger I værktøjet igen. Det her det er et værktøj, man kan gå tilbage til, både individuelt og i fællesskab som gruppe, der giver det rigtig stor værdi. Det er faktisk ud at gå i hele Kalundborg Kommunes arbejdsmiljøorganisation, og tillidsfolkene er rigtig glade for det, fordi det giver en anden type dialog og en mere konstruktiv dialog omkring forandringer, end den letter. Og det ved vi jo også fra forskning, at hvis vi bærer forandringer sammen, så er det mindre stressende. Men det sorteringsværktøj går helt enkelt ud på, at man kigger efter, hvad er fortid, hvad er vilkår, hvad er påvirkeligt, og hvad er påvirkeligt, det skulle så have været P, og hvad er fremtid. Og jeg kommer ikke til at gennemgå værktøjet her, for det kan du finde et andet sted på YouTube, men det jeg vil sige til dig, det er, at jo højere grad vi får greb om virkeligheden, og finder ud af, hvor er det egentlig, jeg selv har mulighed for at tage handling, hvor er min egen indflydelsesfære, hvad kan jeg selv gøre noget ved, og hvad er et vilkår, hvad kan jeg kun forholde mig til for forskellige konstruktive måder, hvad er fortid, altså hvad er ikke længere i virkelighed. Det kan jo også være en periode, for eksempel det her med, at vi kan jo ikke komme til at spise frokost med vores kollegaer alle sammen på en gang lige nu. Men i det, at vi navngiver det og får klarhed over det, der sker simpelthen der bliver du mindre stresset, det optager mindre mental energi, fordi du får større klarhed over, hvor du står. Så det er et helt enkelt værktøj, I kan vende tilbage til alene og sammen, og som er en god hjælp, især i svære situationer, fordi det giver os en mulighed for at få navngivet, hvad vi selv kan handle på, og hvad vi skal forholde os til, fordi det er uden for vores egen beslutningssfære. Men bare det, at vi får navngivet det og får klarheden, det er simpelthen en hjælp. Og så er der jo mere tid og energi til at gøre noget andet. Så rigtig god fornøjelse med det. Del det med dine medarbejdere, selvledere, dine mellemledere, dine lederkollegaer, fordi I vil alle sammen have gavn af at bruge det her værktøj. Ha' det godt, og pas godt på jer selv.